Jamen, Jakob Indendorf, du spillede din første kamp her for Odense i dag, og du lagde simpelthen ud med 2 mål. Hvordan var det? Jamen, det var super fedt. Det var sjovt at prøve, og det var nok de 2 nemmeste mål, jeg nogensinde har lavet. 2 mål på 1 berøring, så det var sjovt. Den tæller med, men hvis vi sådan ser over hele kampen, hvordan synes du så ellers kampen gik for jer i dag? Jamen, jeg synes, vi starter rigtig, rigtig godt. Vi starter jo selvfølgelig med at komme foran 2-0, og så kommer Aalborg, de kommer lidt ind i kampen igen. Får faktisk momentum, synes jeg. Ja, så kommer vi tilbage og får den lukket rimelig hurtigt. Hvad du føler, der lykkes for jer i dag spilmæssigt? For det virker som om, at i første og tredje periode, der sætter vi fuldstændig på dem. Hvad var det, der gik den rigtige vej? Jo, jeg synes, at alle kæder, de spillede godt. De spillede simpelt. Og så havde vi også en Søren Nielsen igen i dag, som satte 2 hurtigt. Ikke? Hvad kan vi tage med videre fra den her kamp her? Positive ting? Jo, meget kamp. Godt i boxplay. Det er powerplay. Det virker ikke helt, som det skulle i dag, tror jeg ikke. Men det var fint nok. Og hvad skal vi gøre bedre til næste gang? Jamen, der er altid noget, vi kan forbedre, men ikke det store, synes jeg ikke. Jeg synes, vi spiller fint over hele kampen, og alle kan spille godt og spille en hel del, så vi skal bare køre på. Og kan vi så forvente nogle flere kasser fra din side? Det håber jeg da på, men nu må vi se, hvordan det kommer til at være.